Ja, her har vi så tallene for vores forsøg. Og her øverst kan vi se en tabel, hvor vi har vores data. Vi har vores flamingo-bøtte, som vi har vægten på. Den var 8,48 gram. Og vi havde vores vægt på bøtten med vand i, som var de her to henholdsvise tal. Hvor vi så også bagefter har udregnet massen på vandet ved ligesom at trække bøttens vægt fra bøtten med vandets vægt, for ligesom at få massen på vandet her. Her har vi så massen for is, som vi udregnede ved at sige, ved at veje bøtten med vandet, efter vi havde smeltet isterninger i, og så trække det gamle tal frem med det nye tal af, hvad den vejede, som vi ligesom fik vægtforskellen fra før, efter vi smeltede isen. Og her har vi starttemperaturen og sluttemperaturen. Og det er vigtigt at sige, at det her det er forsøg 1, og det her det er forsøg 2, sådan her henad. Yes. Og det første vi gjorde, da vi havde fået vores data, det var, at vi ville udregne den her E-modtaget ved at bruge den her formel, som hedder E-modtaget er lige med M gange C gange delta T. Og det er ligesom, det grund til, at vi vil udregne det er fordi, at det er et tal, som vi skal bruge senere nede i den ene formel, som vi kan lige se her, når vi ruller længere ned. Her, den vi skal bruge her. Og derfor vil vi udregne den, så vi kan isolere smeltevarmen længere nede. Så her i vores opgave 1, så kan vi se, at vi har udregnet det. Og det er måske vigtigt lige at sige, at i den her E-modtaget formel, så står M for masse, C det står for den specifikke varmekapacitet, og delta T det står for temperaturændringen. Og hvis vi nu tager udgangspunkt i forsøg 2, så er det vigtigt at sige, at den har vi brugt, fordi det er den, der ligesom endte med til sidst at være mest præcis i forhold til vores sådan teoretiske data, sådan det vi regnede med, det skulle være. Og der kan vi se, at vi har massen, som vi har regnet om fra gram til kilo her. Den masse, som vi har heroppe i forsøg 2, som er 0,39302, gange med den specifikke varmekapacitet for vand, som er det her 4180, gange med temperaturændringen fra start til slut, som I kan se, så falder den med 5 grader her. Og der fik vi så det her tal, som I kan se her. Og dernæst så skulle vi også udregne E afgivet. Og den bruger man i form, hvor man siger massen for vandet og den specifikke varmekapacitet ganget med temperatur fra start til slut. Så det er egentlig lidt de samme beregninger som heroppe, hvor vi egentlig har de fuldstændig samme tal. Og ender ud med fuldstændig det samme resultat hernede, som er 8.214,118 joule. Og det er så, hvor meget energi, der ligesom er blevet afgivet fra vandet til at smelte den her is. Og hernede i opgave 3, så kan vi så se, at der er den her formel, som vi har. Og i den her formel, så har vi ligesom sådan flere forskellige led, men vi har i hvert fald det her røde sådan led, som er vigtigt at sige, at det er det led, som viser, hvor meget energi, der skulle til for at smelte isen. Og det er altså et led, hvor der står massen af isen ganget med smeltevarmen. Og dernæst så har vi også det grønne led her, som I kan se her. Og det indikerer ligesom, hvor meget energi vandet bruger til at opvarme smeltevandet fra isen med. Så det vil altså sige, når den her isterning for eksempel er smeltet, hvor meget energi bruger det vand, der så var i forvejen i flamingobøtten, til at varme det smeltede is til den samme temperatur, som det andet vand var i forvejen, hvis det giver mening. Og så der har vi også det her led, som hedder sluttemperaturen minus 273 kelvin. Og sluttemperaturen, den skal man så plusse med 273 kelvin, for ligesom at man har den samme enhed, kan man sige. Og derfor så giver det i princippet bare temperaturændringen egentlig. Så giver det egentlig bare det samme, som T-slut egentlig er. For hvis man nu havde en T-slut, der hed 5 grader, og man så pludselig det med 273, og så herover igen træk 273 til fra, så ville det jo give det samme, som T-slut egentlig oprindeligt var. Men i hvert fald, så hernede, så for at vi jo gerne vil finde den her smeltevarme, så isolerer vi LS, fordi det er det, der indikerer smeltevarmen, og det er det led, vi gerne vil vide, det vi kender. Så har vi så en formel, der ser sådan her ud i stedet for, hvor vi har E modtaget minus massen af isen gange den specifikke varmekapacitet gange T slut minus 273 kelvin divideret med massen af isen. Og det vil vi gerne vise beregningerne for hernede i forsøg 2, fordi vi tager udgangspunkt i forsøg 2 igen, som I kan se her.
Og hvis vi så indsætter tallene her i den, så kan vi se, at den her E modtaget, som vi regner ud over i den første opgave, sætter vi ind den her 8.214,118. Og så trækker vi massen på isen fra den, som vi regnede op tidligere op i vores tabel, og ganger det med den specifikke varmekapacitet, og ganger det med vores T-slut. Og I kan se, at vores T-slut her var 16, og her vores massen af is, den var 20,30, men den er så regnet ud i gram i stedet for at det skulle have, den samme, sådan enhed. Og så får vi så et tal, der hedder det her, som er 337.756,4 joule per kilo. Men det her tal vil vi faktisk gerne have til at være i kilojoule per kilo i stedet for. Så derfor så udregner vi det, eller så dividerer det med 1000, hvor vi så får det her tal, som hedder 337,764 kilojoule per kilo. Og det her tal, det er egentlig meget, meget tæt på det teoretiske tal, vi har, som er den teoretiske værdi for smeltevarmen for is. Det er nemlig 334 kilojoule per kilo. Og for ligesom at finde ud af, hvor tæt vi egentlig var på, så har vi udregnet procentafvigelsen ved at sige den praktiske værdi minus den teoretiske værdi, divideret med den praktiske værdi gange 100. Og det giver så det her tal, som hedder 1,11%. Og det er egentlig en rigtig, rigtig fin procentafvigelse, for det viser, at vi er rigtig tæt på den teoretiske værdi, og vi har været rigtig tætte på i vores forsøg. Dog så havde vi sådan en grund til, at vi ikke har taget udgangspunkt i forsøg 1 her. Det er også fordi, at det var meget afvigende. Det var ikke helt så tæt på, I kan se heroppe. Der havde vi et resultat, der hed 223,58 kJ per kilo, hvor det hernede var 337,7564 kJ per kilo. Så det passer ikke så tæt på den teoretiske værdi. Og det kunne skyldes meget forskellige, som står her. Det kunne skyldes, at vores isterninger var meget vandede, og derfor blev det ikke sådan helt klart. Altså hvis de nu var sådan ret vandede i forhold til, hvad de burde være, når man puttede dem ned i den der flamingobøtte. Men i forhold til perspektivering, så kan man bruge det her forsøg til, hvis man nu skal tage det sådan lidt mere et stort perspektiv, sådan noget med, at vi ved jo, at isen smelter på polerne, og så kunne man bruge det til at udregne, hvor meget af de her is, det smelter, hvor meget isens smeltevarme ligesom er, og hvor meget energi, der bliver brugt på at smelte den her is. Så det er sådan, det er meget sådan hvad skal man sige, meget sådan alternativ perspektivering, fordi det sådan ligger ret langt fra hinanden, sådan en flamingobøtte i forhold til isen smelter på polerne, men som alligevel, der kan man godt se det i det store perspektiv.